har en hest, og vi rider hele dagen. Hun hedder Olga, og hun er lige sen. Tra la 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 la. Gå væk. Jeg gider ikke se dig mere. Gå. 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 Også. Gå. Gå. Hvad er der hernede? Hæ? Der var ikke noget. Hvad er der hernede? Jeg kan flyve! I believe I can fly. Jeg hopper ud på en motorvej. I believe I can fly. Jeg hopper ud på en motorvej. Surprise! Search! Jeg kan flyve med. Jeg har en hest, og vi rider hele dagen. Hun hedder Olga, og hun er lige sen. Tra la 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 la.